turbus fra sted til sted, ikke? Og det var vildt, ikke? Der var så snak om Kina også, og sådan nogle ting der. Det blev så ikke til noget. Men efter vi havde været i Australien også, og vi boede på de der flotte Hilton-hoteller, der kunne jeg godt mærke fra min side af, at selvfølgelig det er fantastisk, og det er fedt, men jeg synes, jeg savner mine børn. Og der besluttede jeg sådan set, at hvis det blev til noget, så ville vi jo nok sige nej igen, fordi vi havde prøvet det år der, ikke? Og det var fantastisk at være på de turnerer. Men altså, du har også en familie, og børnene var små, og hvad er det, der egentlig betyder noget? Det var fantastisk at være på et Hilton Hotel og spille, men hvad er der? Du skal bare nå morgenmad inden kl. 10, så er der lydprøve kl. 17, og så er der showtime kl. 21. Men det er der, det går op for dig, at der er andet i livet end lige musik. Og ja. Det er fedt, du har prøvet det, for så ved du, fint nok, jeg har det fint i Danmark. Det er jo en fed erkendelse at kunne komme til, fordi der er jo rigtig mange i din branche, som har haft meget svært ved at acceptere, når først man har prøvet det, at det lige pludselig er væk, ikke? Jo, og man skal jo også huske, at hvis man er på vej op, at der også er på vej ned igen. Alting har sin tid. Det skal man huske. Man har lyst til at endnu en gang at citere Franz Becker lige fra den der gasolinfilm, ikke? Det går op og ned i showbiz. Ja, det gør det i hvert fald. Det er helt sikkert, ja. Altså, jeg har altid synes, det er meget vigtigt, at man hele tiden prøver at holde benene på jorden, lige meget hvad der sker. Bliv ned på jorden, ikke? Fordi man... at det er sådan en verden, man tager, altså musikverden er mange gange i verden, du tager på besøg i, men husk lige at komme hjem. Du har jo optrådt i, som du sagde indledningsvis, optrådt i rigtig mange forskellige sammenhænge. Ja. Du har også været medlem af, jeg tror på et tidspunkt, der var et band sammen med Peter Busborg og Kenny Lybjæk. Forlæg også. Ja, det hedder Forlæg også, ja. Ja, ligesom du nævnte Dynamo også. Og så har du begået dig i alle mulige, altså jazz og blues og alt muligt. Og så har du i øvrigt også arbejdet lidt i SAS de senere år. Ja. Hvilket jo er en gammel drøm. Ja, det er faktisk en gammel drøm. Jeg kunne godt se, at da vi nåede år 2000, at der skulle ske noget andet end lige musikken. Når du har sunget kor på rigtig mange plader, og når du har gjort det, så skal der ligesom der skal ske en udvikling af et eller andet. Og Lube havde besluttet sig for, at hun ville gerne være madmor, fordi hun synes, det er fedt at have et fast job. Hun gad ikke det der med at ligge og rakke rundt på den landevejene klokken lort om natten, for at sige det sådan. Og det kunne jeg godt forstå. Men jeg havde jo stadigvæk musikken i mig, kunne ikke bare give det helt væk. Men så fik jeg muligheden for at uddanne mig på handelsskolen. Jeg kan godt lide kontorjob, så skal jeg lige sige. Jeg synes, det kan jeg godt lide. Ja. Og jeg elsker at skrive på maskinen. Ja. Og det var jeg også rigtig god til, da jeg var helt ung. Ja. Så på et tidspunkt, så søgte jeg så ind i SAS, fordi jeg tænkte, man ved aldrig. Og så kom jeg faktisk ind i SAS, og jeg var der i 8 år, indtil jeg blev syg med min ryg, og så kunne jeg ikke så meget mere. Så. Nej. Og så var det, at du egentlig tænkte, at nu var du på vej på pension, ikke? Og så dukker Morten Wittrock op. Ja. Ja, jeg tænkte, så nu er det helt slut. Jeg har prøvet SAS, jeg har været glad for det, jeg har prøvet musikken, det er fint. Og så blev jeg ringet op af Jes Holsø. Vi kender jo hinanden fra Klub 47. Helt tilbage fra Amager der, ja. Ja. Og først spørger han, om jeg var kommet ud og synge på hans plade. Og på det tidspunkt, da jeg har haft en stor rygoperation, så siger jeg, yes, jeg kan ikke nu. Jeg kan ikke gå. Men når jeg kan, så ringer du bare igen. Og det gjorde han så. Og så kom jeg ud, og så var det på den måde, jeg mødte Morten Wittrock. Og så var vi med, det var så i 2018, og så var jeg også med i et DK4-show med Jes Holsø sammen med min søster. Og fra den gang deraf, så begyndte Morten og jeg så at snakke om, det kunne være lidt sjovt. Jeg sagde, kunne du ikke tænke dig at prøve lidt? Så sagde jeg, jo, men jeg har prøvet så meget, men jeg ved ikke rigtigt, om vi... Og så først lavede vi noget på dansk, og så tænkte jeg, hvis jeg går i gang med det her, så tror folk, det er dansk top. Der vil jeg bestemt ikke hen igen. Fordi jeg har lavet så meget Grand Prix, så tror folk, man hurtigt bliver sat i bås til det. Og så begyndte vi så at finde ud af, at vi havde samme. Vi kunne lide soul, og vi kunne lide lidt funk, og vi kunne lide sådan lidt amerikansk musik. Og så, jamen så starter vi bare med at arbejde sammen. Og jeg synes, vi skal lytte til et af numrene. Det er en duet med Troels Lyby, ja. Som hedder Honey. Honey, ja.
talk to me no more. And it's funny, honey, used to be so close before. Do you remember? Morten og jeg snakkede om, at Honey skulle være en duet. Og så kom vi i tanke om, jamen tro skal jeg godt synge. Så jeg har det jo sådan, jeg er altid lidt bange for at spørge folk, for jeg tænker, de siger nok nej. Og så Morten siger ja, men det ved du ikke, før du har spurgt. Altså, nej er jo et grimt ord på mange måder. Jo, og jeg er altid sådan forsigtig, kan ikke lide. Og, ja. Men så spurgte vi Troels lige netop om Honey. Og så sendte vi den til ham. Så sagde han, fint, det vil han gerne. Jamen, det er jo fantastisk. Og så gjorde vi det ude i Peter Branders studie. Er det også dig, der har skrevet, Honey? Ligesom? Ja, mig og Morten, ja. Ja. Er alle numrene i øvrigt skrevet, ja? Eller hvordan? Ja, og så er der er lige tre numre, tror jeg, hvor John også har været med ind over. Og John, det er ham, vi har brugt som trommeslager, som Morten kender fra Austin, Texas, og har lavet noget med ham derovre og herhjemme også. Og det var på den måde, det kom lidt i gang. Og så fandt vi ud af, at de ting, vi lavede selv, det var fint nok. Men jeg kunne godt lide nogle af de ting, John havde skrevet. Så Say No, det er jo et nummer, som handler om en, der skulle sige nej til drugs. For meget druk, eller hvad det er. Ja, det er jo sådan en slags, altså det er jo en historie, som ja. Man kan sige, har det her udmærket metafor, at hun er det vist nok. Ja. Eller også en han, det er en hun, ikke? Det er en hund, ja. Ender på de ukendtes, eller i de ukendtes grav, ja. Ikke? Som ligesom er et skrækbillede for mange mennesker. Og John har jo også været ude i alkohol, eller hvad det nu har været, ikke? Og sagt nej til det nu også. Så derfor har han så skrevet den der tekst. Den synes jeg var ret vigtig at få med også. Fordi hvorfor skal man sige ja til noget, som måske kan virkelig... Det er jo ikke alle, der kan sige nej igen, vel? Hvis du har prøvet det. Nej, det er det. Der var nejet igen. Og jeg sidder og tænker på, altså det der med at holde benene på jorden, som du snakkede om for lidt siden, ikke? Det at du har været meget sådan opmærksom på det hen ad vejen, er måske også noget, der har været med til at gøre, at du for eksempel har undgået nogle af de der fælder, som rockbranchen jo er rig på, ikke? Ja, altså jeg har aldrig været afhængig af noget som helst. Jo, chokolade. Jeg ved ikke, om der findes noget, der hedder anonyme chokolade spiser. Måske en god idé. Ja. On the door.
En ting er, at du og Morten ligesom har en snak. Mm. Men hvad var det egentlig, der overbeviste dig om, at jo, jeg gør det sgu? Altså. Jamen, det er noget med, det er som om, at hvis du har måske en evne eller et talent, ikke, og hvis du ligesom lukker den ned i en boks og siger, nu har jeg været der, så lukker vi boksen og gemmer den væk. Så skal der lidt til for at hive den frem igen. Men når du så åbner den op igen, så sker der et eller andet, ikke? Når man så laver sådan et nummer som Honey, så tænker, hey, du ved ikke, nå, og så går man videre med det næste, så er det som om, at du får mere lyst til at gøre det igen. Altså, du får mere og mere lyst. Vi er også allerede nu begyndt at skrive videre med numre igen. Det er som om, du kan ikke lade være, når først du åbner op for den der. Og det er så det, der er sket for mig. Og jeg skal ikke nå noget. Jeg skal ikke bevise noget over for nogen. Jeg kan bare være mig selv. Er der noget, jeg ikke vil, kan jeg bare sige nej. Det er altså ret fedt. Det er fedt, og det er en fantastisk historie, og den bekræfter faktisk, hvad jeg indimellem hører folk på ja, vores alder sige. Ja. At når, det kan så være efter et langt arbejdsliv med et eller andet, eller ja. man har prøvet det der værd, måske også. Ikke? Og når man så ligesom får løftet på den kreative, låget til den kreative boks, ja. Jamen så kan man næsten ikke lade være. Jamen det er lidt vildt, ikke? Og i de her tider med så meget, du ved, man er for gammel til alt muligt, hvis man er rundet 50, ikke? Så, ja. Så er det jo en fantastisk positiv historie faktisk. Jeg tror, det er vigtigt, at man gør det, ikke? Altså musikken startede ud som en hobby. Ikke fordi, nu skal jeg rigtig. Nej, overhovedet ikke. Det starter bare ud som en hobby, som pludselig blev til dit levebrød. Og så lukker det lidt ned efterhånden. Og så finder man på noget andet. Men når man så åbner det igen, så viser det sig jo, at den er der lidt endnu. Altså, jeg har da fundet en partner i musikken, som Morten, som forstår, hvor jeg vil hen. Der er mange gange, hvor der er nogen, man har arbejdet sammen med, som ikke helt har forstået, hvor du vil hen. Og derfor det med at skrive numre, så tænker jeg, okay, hvis ikke det, man kan forstå, hvor jeg vil hen, det kan måske være ligesom at skrive en stil, og den, der så hjælper dig med at skrive stilen, ikke forstår, hvor du vil hen, så er det lige meget. Så gider jeg ikke gøre det, fordi så er det lige meget. Som vi snakkede om, er der meget soul og funk i det. Ja. At det er også en, hvad kan man sige, en bevægelse tilbage, altså en ring, der bliver sluttet, fordi du startede jo faktisk med, eller det er jo ikke sluttet, fordi du fortsætter sikkert forhåbentlig, ikke? Men du startede med funk i skunkfunk, ikke? Ja, jeg føler faktisk, at ringen er sluttet, fordi at jeg er der, hvor jeg gerne vil være i dag. Jeg synes bare, det er på en bedre måde, fordi at når Morten og jeg har valgt bare musikere til det her, så har vi virkelig tænkt over, hvor vi ville hen. Om det er guitarister eller hvor det er vi henne, så har vi virkelig tænkt over, at vi vil hen i musikken. Altså det er ikke som man havde før i tiden, hvor jeg er band. I skunkfunk var vi 9 mennesker, der skulle stemme om det ene eller det andet. Ikke? Her er det bare Morten og mig, der faktisk bestemmer. Det vil vi gerne beholde, fordi det er sådan, pladen er blevet, eller CD'en er blevet til på den her måde, at vi har bestemt, hvor vi vil hen. Og der ikke har været 7 mennesker eller 5, der sidder og sagt, jeg vil hellere den vej. Vi bestemmer, hvordan det skal lyde. Mor bestemmer. For en gang skyld. Det har godt nok været længe om det, vil jeg sige. Ja. Men det må da også være en fed fornemmelse, og så endelig at få, altså, du ved. Ja, det er en meget tryg fornemmelse. Fordi jeg kan bestemme, hvor en cover skal se ud. I går, der klippede vi selv videoen til Mighty Good Thing, Morten og mig. Eller Morten og jeg. Og jeg kan bestemme, hvad jeg vil have med i videoen. Vil jeg ikke være med i videoen. Og jeg kan forstå, at den delvis er finansieret af noget arv, eller et eller andet, den retning. Ja. Først så startede med nogle penge, jeg havde fået udbetalt fra min pension. Og så gik det sådan videre med, at min mor gik bort, og så fik jeg nogle penge der. Og så begyndte jeg at tænke, okay, min mor var jo også gammel sangerinde. Ja, skal vi på en jordomrejse? Det er ikke, fordi det var så mange penge, man fik i arv, men skal jeg på en jordomrejse, eller skal jeg lave det, jeg virkelig føler for? Og så tænkte jeg, nej, jeg skal lave det, jeg føler for. Og så har det virkelig været et puslespil, hvor vi har fået det sat sammen. Ikke? Knud Møller ville ikke have noget. Allan Mortensen ville ikke have noget. Troels Lyby ville ikke have noget. Som så har gjort det muligt så for at få leje et studie så. Ikke? Guitarkongen, ja. Knud Møller, der normalt står ved siden af Johnny Madsen.